Hey, hvad så barnet? Hey, hvad så man? Godt. Lang tid siden? Ja, lang tid siden. Hvad, har du hørt det der på lørdag? Nej, tror jeg ikke. Jeg tror, der er boiler på lørdag. Der er fucking boiler på lørdag! Lørdag kl. 02. I ved det godt. I kender konceptet. Det er som det gode gamle. Vores bedste DJ's kommer og spiller fuldstændig gratis. Ingenting. Vi håber, I er klar på en allersidste gang. Allersidste boiler nu. Kommer til at gå fuldstændig ned. Ses på lørdag. Og her kommer line-up'et. Hjertelig velkommen til DJ Modier. Det er en ære at præsentere DJ Hue. Nu uden Hue. Videre til DJ Tjerne. Byd hjertelig velkommen til DJ Angelo. DJ John Lennon. Alle kender køler. AKK 47. Og glæder rigtig meget til aftenens kæmpe store psykopatiske hemmelighed DJ Special Guest. Hvad står der? Hvad står der? Hvad står der? Hvad er det? Hvad er det? Boiler lørdag. 02.